Hej alle sammen og velkommen tilbage til min kanal. I dag så har jeg et nyt afsnit til Harpers Liv. Det her afsnit, det er altså et afsnit, hvor det er, at vi laver en makeover på Allison og Jaden Smith. For det er sådan, at de er blevet teenager, og jeg har glædet mig virkelig meget til den her dag. Eller sådan til den dag, hvor de bliver teenager. Men ja, jeg tænker, at den her video, det er, altså der kommer ikke noget afsnit i dag af Harpers Liv, det må jeg undskylde, men ja, jeg tænkte bare, at jeg gerne vil, hvad hedder det, filme, imens jeg lavede den her vøj, imens jeg lavede her makeover. Fordi så kunne jeg også lige se sådan en transformering, hvis man siger det på den måde. Men jeg var meget mere sådan, kan man sige, grundig. Altså, jeg kunne bedre lide Allisons makeover end Jadens, for jeg følte virkelig, at Jadens makeover ikke gik så godt. Jeg brugte mange af de samme ting, og jeg havde ikke sat så mange ting, altså sådan så mange detaljer. Og det er fordi, jeg synes, det er virkelig svært at lave en makeover på mændene i spillet. Jeg ved ikke, om jeg er den eneste, der synes, at det er svært at bare lave en mand, for eksempel i spillet. For jeg føler ikke, der er så meget tøj til selve simpelthen. Ja, altså sådan er det jo bare. Men ja, Allison har fået noget langt hår. Og det er selvfølgelig brunt, hendes naturlige farve. Så har hun også fået nogle flotte kjoler, og så er det egentlig bare det. Det er Allison. Altså hun startede selvfølgelig med at have kort hår, da hun var teen, og så har jeg bare ændret lidt. Så har jeg ændret lidt på ansigtet. Så. Jeg håber selvfølgelig, at I kan lide makeoveren. Hvis du godt kan lide makeoveren, må du meget gerne skrive noget i kommentarfeltet. Og hvis du for eksempel har en idé til, hvordan Allison ellers skal se ud, så kan du altså downloade det. Altså, så kan du downloade min makeover. Jeg har allerede sat den op på galleriet. I skal bare lige slå inkluderet tilpasset indhold til, for at kunne finde det. Men så skal I gøre det, og så kan I sådan lave en makeover, så kan I lige se, hvordan jeg har gjort det. I skal bare hashtag den og high simming, hvis der I laver en makeover på Allison eller Jaden. Men jeg tror faktisk bare, det er, hvad jeg vil sige. Jeg håber virkelig, at I kunne lide den her video, fordi den her video bliver virkelig kort. Men ja, husk at like videoen, hvis du godt kunne lide den. Husk at abonnere på min kanal, hvis det er ny. Og kom med din mening i kommentarfeltet, og ses faktisk bare i min næste video. I må have det rigtig godt. Hej hej!